ordentlighed for mig er det der med netop at være... Jeg havde en gammel... Det var simpelthen min fars faster, og den har sådan sat sig i familien. Så noget med at være nænsom. Altså det der med at huske, at uanset næsten i hvilket sammenhæng, så står man over for en, som i bund og grund er lavet af det samme, som jeg er, og jeg skal passe på det. Men skal jeg sige, vores medie, fordi at du har en mikrofon og et kamera, så har vi nogle gange tendens til at tro, at så må vi spørge om en masse ting, og vi må spørge om meget mere end de andre. Og det synes jeg har lært, at det behøver man ikke, eller sådan er det ikke. Man har ikke ret til at spørge om mere. Altså man skal være ordentlig, og man skal spørge om det i rækkefølge, hvis man har kendt dem i lang tid, som kan være 4 dage, så må man gerne begynde at spørge om noget, som måske er lidt mere udfordrende. Men du bliver nødt til at lære de der mennesker at kende forholdsmæssigt, inden du kan udfordre det. Det synes jeg er noget med ordentlighed at gøre. Jeg kan jo godt mærke nogle gange, at det der med, at man ikke stikker en popcorn i ryggen på folk og kræver svar, at det nogle gange giver noget i den anden ende. Ikke? At der øver man rigtig meget i ikke at gøre forskel. Altså uanset om jeg sidder med en lille dreng på 11 år, eller jeg sidder med dronningen, jeg ved godt, det kan lyde corny, men at jeg sådan forholdsmæssigt skal have den samme nysgerrighed og interesse, og også ture og stille spørgsmål, som måske er lige til kanten. Og der skal ikke være forskel på, om man er døende, eller man er en lille dreng i kostskolesæt, eller om man er den kommende konge. Det håber jeg ikke i hvert fald.